Nu skal vi prøve at brodere på en kasket. Der er mange kasketter på markedet, men de kan være sjove at gøre personligt, enten med et sjovt broderi eller med et monogram. Og vi skal prøve at brodere på en metalramme med det nye tilbehør til hat hoop accessory, hedder det. Det har jeg svært ved at sige, og det kommer jeg nok til at kløjse i. Men det er simpelthen denne her, som kan kombineres med metalrammen, som gør, at man kan få styr på kasketten. Så det, vi skal bruge, det er en kasket. Så skal vi bruge et selvklæbende materiale til at holde kasketten fast. Man skal have en metalramme. Det her, det er 180x130. Og så den her hat hoop accessory, som ser sådan her ud. Vi starter med at skære vores stabilisering til, og det skal lige dække rammen. Så skal det tapes på undersiden af rammen, så vi skal have det på denne her side. Så her sætter vi det fast. Og det er klister, så det kan blive noget sjovt noget at lege med. Men på den her måde vil jeg lige at trække papiret ned over, så kommer det til at sidde fint glat. Sådan her. Så trykker det lige godt fast i kanterne. Sådan. Så nu har vi altså her et klistret materiale. Denne her, det er den, der hedder Aqua Magic Plus. Og plusset er fordi, at den så er vandopløselig, så det kan blive skyllet væk bagefter. Så skal vi have kappen sat fast. Og man skal lige være sikker på, at det her bånd, der sidder indvendigt i kasketten, ikke kommer op i det, man skal brodere. Det skal ligesom vippes ud mod skyggen her. Og jeg placerer ud fra mine streger her, så jeg har midtersøm. Jeg vil gerne have broderiet lige her. Så det placerer jeg midtersømmen ud for her. Og jeg har de gode markeringer på rammen, jeg kan placere efter. Så skal vi have i gang i vores hat hoop accessory, og det er så den, der skal holde skyggen. Sådan her. Og på med magneterne, der er altså virkelig kræfter i her. Og det skal der jo også være, for det skal holdes på plads. Sådan der. Så skal vi lige have strukket ud her og få det lagt plan. Og så et par magneter på her bagved. Sådan der. Så er vi klar ved maskinen, og jeg har valgt et L, der skal stå på kappen. Men vi skal have det drejet, så det kommer til at passe med, hvordan kasketten den ligger. Så jeg går lige ind og drejer mit bogstav. Sådan her. Jeg har valgt ramme, der hedder Metal Hoop 180x130. Så vil vi gå over i broderi. Og jeg vil gerne have en rig kant rundt om motivet. Så det markerer jeg. Og OK. Så er vi klar til at sætte rammen på. Sådan her.
så skal vi lige have placeret bogstavet præcist, og det gør jeg inde i præcis positionering. Og det, der er nemmest, det er simpelthen at placere det ud fra midten, fordi det vigtigste er at få placeret bogstavet lige hen over sømmen. Så jeg prikker midten ud her og siger, det vil jeg gerne have at vide, hvor er midten i broderiet her. Og det vil sige, at jeg skal have den rykket lige en anelse tilbage, så jeg bruger pilene her til at rykke broderiet tilbage. Lige et par stykker mere. Nu har jeg placeret midten, men jeg vil godt lige se, hvor er de øverste hjørner og hvor er de nederste hjørner. Så der trykker jeg her på hjørnerne, mens jeg er inde i rammen her, så viser den mig, hvor broderiet kommer til at ligge. Sådan der. Det er en fin placering. Så jeg siger OK til min præcis placering, og så holder den bogstavet der, hvor vi har placeret det. Så er vi klar til at sy, og jeg har sat maskinen ned på lav hastighed. Og vi sætter i gang, og der kommer altså ristikningen først her. Rundt. Og så er vi klar til at brodere. Fik vi broderet på kasketten, og den lå fint og stabilt her med hjælp af skinnen, der holdt fuldstændig styr på broderiet. Så nu skal vi bare have afmonteret af med de kraftige magneter. Med stabiliseringen. Sådan et klistret stabiliseringsmateriale, det kan godt gøre, at ens maskine den kan finde på at springe tråden. Så der er det vigtigt at bruge de her super universale non-stick nåle. De har en teflonbelægning, som ikke hænger i det her klister, og med dem kører maskinen meget mere stabilt igennem. Sådan der. Så fik vi lavet et flot L her på vores kasket. Og det var simpelthen ved hjælp af vores hat hoop accessory. Som gjorde, at vi fik godt styr på broderiet. Og det er altså den, der fungerer rigtig godt i samarbejde med metal hoop 180x130. Så bare i gang med at få gjort dine kasketter personlige. God fornøjelse.